på trapperne, og i den forbindelse løftede man i dag sløret for ugens program, som blandt andet indeholder røverhistorier og de populære højfynske ådansere. I det trækplasterne i dette års fest- og kulturuge i år, hvor Lasse Hellers historiefortælling kom sammen, der har fået titlen Kan det virkelig passe, som her får en lille smagsprøve på. Alle mennesker kender jo det udtryk, der hedder sene æble og dø. Og det tror folk, at det har noget med Italien at gøre, sådan noget, men det er et udtryk, der stammer herfra. Og det stammer oprindeligt fra Frøbjerg Bavnhøj, og det viser sig jo, at historiske forskning har vist, at Adam og Eva, det var de første mennesker på jorden. Og de gik faktisk her på Vestfyn, det var her, det foregik. Og de fik jo to sønner, Kain og Abel. Slutningen følger senere, men først skal vi lige høre lidt om baggrunden for den højfynske fest- og kulturuge. Vi har faktisk fire formålsparagraffer. For det første, så er det noget med, at vi skal bringe borgerne her i byen sammen noget mere, end man har gjort tidligere. For det andet, skal vi prøve at lave lidt markedsføring for byen som sådan i hele det fynske område. Vi skal sørge for, at vores handelsliv her i byen, at det kan udvikle sig. Vi lægger jo stor konkurrence med de store byer, men vi synes selv, at vi har en fantastisk god gade og et væld af gode butikker, og det skal vi gerne bibeholde, så derfor er vi nødt til at gøre en indsats for det. Og for det fjerde, så prøver vi på, om vi kan skabe nogle midler, et økonomisk fundament for alle de foreninger, der er her i byen. Kjeld Alsholm regner der også med, at byens 6.000 indbyggere bakker flot op om arrangementet. Og som et ekstra trækplads, der har man fået fat i intet mindre end de lokale højfynske uddansere, som leverer et anderledes og meget morsomt sidestykke til de berømte irske riverdansere. Hvad er historien bag de højfynske ådansere? Ja, det er jo gammel forskning, der viser sig, at alt højfynsk, alt ådans, kommer her fra det her højfynske område. Og vi står her på broen over Brandeå, som er den å, man danser ådans i forhold til. Og som man ved jo, så er der meget ådans, der er riverdans i Irland. Irsk riverdans, det er meget populært i øjeblikket. Og flustans i Tyskland og elftdans op i Norge. Så her i højfynsk ådans, det er virkeligheden. Al ådanses moder. Ifølge arrangørerne stod valget mellem ådanserne af brødrene Olsen, men man var ikke i tvivl, da der skulle til at vælges. Og nu er det vist blevet tid til at få en afslutning på Lasse Hellers skabelsesberetning. Vi har jo alle sammen lært i skolen, at Kain og Abel ikke var så gode venner. Og Kain ville slå Abel ihjel. Og det lykkedes også for ham jo. Og det foregik faktisk på den måde, han lukkede ham op på toppen af Frøbjerg Bavnhøj. Og helt ud til kanten. Og lige inden han på for ham over kanten der, så siger han til ham, se ned i æble og dø. Og sådan er den historie opstået, og sådan er det foregået. Og festlighederne finder sted fra på fredag og 9 dage frem. Borgere i Aarup har taget utraditionelle metoder i brug for at markedsføre byen. De vil åbne intet mindre end en lufthavn. Til daglig arbejder han og kollegaen i en helt almindelig bank i en helt almindelig fynsk by. Men nu har de to fået en vidtløftig